Vi har brugt en strømkilde, en vibrator, en snor på cirka 1 meter og en vægt til at undersøge, hvordan grundtonens frekvens afhænger af strengens længde, tykkelse og spænd. Der findes både bølgedale, bølgetoppe og amplituder. Men mere vigtigt findes der også bølgelængder, som vi skal fokusere på nu. Det finder man ved at gå fra toppen igennem knudepunktet til den næste bølgetop. Ja, og bølgelængder kan man bruge til for eksempel at bestemme de forskellige partialtoner. Heroppe har vi for eksempel tegnet første partialtone, altså grundtonen. Bagefter anden partialtone og tredje partialtone. Altså, man kan også kalde dem første overtone og en tredje overtone. Her har vi vist en sammenhæng mellem de forskellige partialtoner ud fra bølgelængder. Man kan nemlig bestemme ud fra de forskellige bølgelængder, hvad for en partialtone det er. Man kan fx også bruge den her ligning til at bestemme de forskellige partialtoner ved frekvens. For eksempel målte vi vores grundtone, altså den halve bølgelængde, til 1,5. Altså den her. Derfor må det ifølge ligningen være, når den er på 3, 1 bølgelængde. Hvilket vi så beviste ved vores forsøg, at det var rigtigt. Og sådan kan man blive ved. Ved at skrue op 1,5 grader for hver gang, forøger vi med en halv bølgelængde. Som at man også kan se her. Men nu har vi sagt bølger under hele videoen her. Hvad er det nu for nogle bølger, der egentlig snakkes om? Jo, de bølger, der snakkes om her, kaldes stående bølger. En stående bølge er kendetegnet ved, at den bevæger sig på tværs af bevægelsesretning. Altså, bølgen bevæger sig i en retning, men bliver så kastet tilbage igen. Det kan vi også vise ved vores forsøg. Altså, den kommer frem og tilbage igen, hvilket er det, som er med til at danne bølgerne. For eksempel når det er, at man slår på grundtonen på en guitar, altså den øverste streng, så kan man se nærmest, at de bevæger sig frem og tilbage på den her måde. Guitaren er jo nemlig det instrument, som bliver brugt nok allermest. Og det er fordi, at den lyder så smuk. Den forstår nemlig at bruge alle partialtonerne i én. Altså når vi slår for eksempel på grundtonen her, så er det faktisk en blanding af alle partialtonerne. Dog mest grundtonen selvfølgelig. Altså når man slår på grundtonen her, vil de andre partialtoner altså også vise sig. Og det vil de som viser her, hvor man har grundtonen, men at der også vil være nogle af de andre. Der findes mange forskellige typer af guitar, elektriske, akustiske osv. Men de fleste eller nærmest alle har et hoved med nogle stemmeskruer, en hals og et gribebræt med en bånd, hvor der er 6 strenge, som får forskel på tykkelse, og så en lydhul og en krop.
Når vi anslår strengene på en guitar, kan vi høre, at den tykkeste streng giver den dybeste tone, altså den laveste frekvens, og den tyndeste streng giver en højere tone, altså en højere frekvens. Det tyder altså på, at der er en sammenhæng mellem tonehøjden og strengens tykkelse. Men det, der betyder noget, er imidlertid strengens masse per længde, og de tykke strenge har naturligvis en større masse per længde end de tynde, som for eksempel her. Her var det tydeligt, at der var en stor forskel på, her før var den stor, og her er den meget mindre. Så altså en højere og lavere frekvens kan man konkludere her. Men vi ved jo også det, at når guitaren er stemt, kan vi f.eks. ved at slå strengene an spille 6 forskellige toner. Men det kommer der ikke meget musik ud af. Ved at sætte en finger i et af båndene på gribebrættet, kan vi ændre længden af den del af strengen, som svinger, og vi kan høre, at tonehøjden dermed også ændres. Når strengen gøres kortere, stiger tonehøjden, og ved at placere fingrene forskellige steder på gribebrættet, kan vi således spille mange forskellige toner. Så jo kortere at længden er, jo større frekvens kræver det at få grundtonen. Hvilket vi også kan se ved at bruge vores forsøg igen. Der kan man se, at der er en tydelig ændring. Når man tager den frem, bliver den nemlig meget lav. Og når man tager den tilbage, så bliver det meget større. Men der er også en tredje faktor, der spiller ind. En guitarist kan ved hjælp af stemmeskruerne ændre strengens spænding, indtil strengene svinger med de ønskede frekvenser. Så hvis vi slår en streng an og samtidig drejer på strengens stemmeskrue, så kan vi høre, at der også er en sammenhæng mellem tonehøjden og strengens spænding. I forsøget her har vi prøvet at gengive det samme, som der sker, når man strammer på en stemmeskrue på en guitar. Og det er også tydeligt at se, når der kommer mere vægt på, at det ændres. Vi kan altså både se og høre, at frekvensen af den tone, en streng afgiver, når vi slår den an, både afhænger af strengens længde, spænding og tykkelse, altså masse per længde. Og ja, så slutter vi det selvfølgelig af med ham, der har lært os det, Anton.